Max laver noget rigtig sjovt med den der bold, som man ikke kan lade være med at grine af. Han prøver at ramme bolden, men han hopper i stedet for bare lige over den. Ja, det er flot, Max. Se, skal vi lige gå lidt længere ind på græsplænen? Ja. Han er sindssyg. Nu skal jeg lige prøve noget sjovt. Nu kan jeg rock. Det var ikke mig. Nice. Skal vi gå længere ind på græsplænen? Ja. Så, okay. Max, kan du hoppe over den? Det var ikke mig igen. Hvad har du gang i, Max? Gør det mere. Okay, så går vi lige herinde på græsplænen. Efter vi pustede den her op, da vi gik på... Men så skal du... Du kan godt gøre det nu. Anne, kan du lige holde den film? Ved du hvad, Max, det der lugter ikke godt. Ja, hvis han har noget i blæen, ikke, så skal han altså ikke hoppe rundt. Ja, nu var det lige så... Du skal ikke hoppe mere rundt, Max. Du skal ind og have skiftet blæ. Er du sindssyg? Det vil jeg helst ikke høre noget om. Tror jeg var det, men det var ellers rigtig sjovt.